opfylde alle folks grundlæggende behov med mad og husly og så videre, som jo er en stor ting, så tror jeg, at jeg som journalist vil fokusere på at give alle folk adgang til nogle troværdige medier. Ikke fordi der er én sandhed, men fordi at man bliver nødt til at orientere sig forskellige medier for at vide, hvad der foregår i verden. Jeg tror, at vide, hvad der foregår i verden, er en forståelse for, at du kan navigere i den og være dannet og ændre den, og i det hele taget undgå at gå i krig med din nabo, når du ved, hvordan han lever. Så jeg tror, mit hovedfokus vil faktisk være noget oplysning til folket, når de selvfølgelig har fået noget mad i maven og noget tag over hovedet. Hvis jeg havde magten over hele kloden, så ville jeg sørge for, at der ingen steder var én mand, der kunne bestemme over kæmpe store, helt tilfældigt valgte områder. Jeg vil ønske, at langt det meste af det her var demokratier. Det er det desværre ikke, men det kan være, at vi kan komme derhen. Hvis jeg havde styring på den her globus, så ville jeg udbrede forståelsen af retfærdighed, at det skulle rumme alle mennesker, alle befolkninger, alle folker, der lider under uretfærdighed, ligegyldigt hvor de befinder sig i verden. Hvis jeg fik kloden i hånden, så ville jeg gøre mig selv arbejdsløs, fordi så ville der være fred i verden. Min drøm er at skaffe hele verden ren, grøn og sikker billig energi. Vi starter med Europa over de næste 10 år og bruger 450 milliarder euro, vi i dag importerer fossile brændstoffer i stedet for at give os selv grøn og billig energi. Men vi laver et partnerskab med Afrika og giver dem det samme. Det starter vi. Men hvis jeg havde kloden i mine hænder, så er der godt nok mange ting at gå i gang med. Klima, sikkerhed, migration, velfærd, uddannelse. Men jeg synes også, det er vigtigt at sige kunst og kultur. For det er jo det, der rigtig skaber forandring i verden. Det er det, der skaber håb. Det er det, der forbinder os med andre menneskers erfaring. Og det er det, der kan hjælpe os med ikke at blive magtesløse over for alle de her udfordringer. Så kunst og kultur højere på dagsordenen. Hvis jeg havde kloden i mine hænder, så ville jeg først og fremmest sørge for, at vi kunne tale sammen. Fordi hvis vi kunne tale sammen, så ville rigtig mange af problemerne blive løst. Så ville der ikke være krig, så havde vi gjort noget ved klimaforandringerne, og vi havde gjort noget ved ulighed. Det er helt afgørende, at vi har dialog, også med dem, vi ikke er enige. Jeg havde en kloden, som jeg siger til alle dem, der bor på kloden, at de skal opføre sig ordentligt og være søde mod hinanden. Det er de ikke lige nu. Så vil jeg skabe mere rum for, at man kunne være rygende uenig, radikalt uenig, diplomatisk set. Samtidig med krig eller i stedet for krig. Jamen, den her, den trænger jo simpelthen til noget bedre miljø. Hele vejen rundt. Havene, naturen, alle de her områder, som er ved at blive fyldt med ørken, det skal vi jo have gjort noget ved. Og hvis jeg nu var en gammel mand med hvidt skæg, der sad deroppe, så sagde jeg, det gør vi lige om igen. Og sørge for, at alt lige bliver resettet, så den her, den bliver rigtig grøn og rigtig blå, som den skal være. Yes. Hvis verden var i mine hænder, så vil jeg arbejde konstant for, at vi opretholder de internationale menneskerettigheder, at vi opretholder internationale love. Landene gør, stater gør, mennesker gør. Det er det vigtigste lige nu i hvert fald. Verden er et kæmpe mess. Jeg vil have os til at huske på vores humanitet. Jeg vil have os til at huske på, at vi har kun én verden. Vi er fælles om at passe på den verden. Vi er fælles om at redde klimaet. Vi er fælles om at holde fast i de humanitære spilleregler, der gør, at alle har ret og pligt til at hjælpe hinanden. Så pas på os. Pas på hinanden. Vi har kun én verden. Alle generationer har jo sådan set kun én opgave, og det er at tage imod den verden, man har fået, så aflevere den i den anden retning. Det lyder let, og det lyder banalt. Det er det ikke. Vi lever i en tid nu, hvor jeg tror, at vi står potentielt over for en meget, meget dyb generationskløft i Danmark og store dele af verden i de kommende år. Det er et meget større spørgsmål, end vi troede, det ville være for få år siden. Der er, tror jeg, en meget, meget stor risiko for, at de her generationer ikke kommer til at tale sammen, så jorden, kan du sige, ikke bliver bragt videre, så diskussionerne ikke bliver bragt videre. Og en omkostning ved det er, at de erfaringer, man måtte have gjort sig, som ældre generationer måtte være i besiddelse af, de går tabt, og så skal nye generationer, kan du sige, begå de samme fejl en gang til. Det kunne se ud som om, det er det, vi ser nu.